Kom maar, Kreiner! Jamen, den kom af 2 omgange. Vi blev ved med at få at vide. Den anden var på vej. Det er jo mål for. Sparer de nemlig afgift, det der betaler de afgift. Kom, die Feinde! Jeg havde købt 10 bananer, han skulle have bananer med, eller frugt med, men han har fået røg på, han kan kun spise bananer. Han kan kun spise æble eller noget. Så huset i Rema, de har de der gode frugthuser, altså det er godt nok plastik. Så kan du skære æble. Ja. Den kunne holde sig. Ja, eller? Så har han spist en halv banan, så har han spist en i busken, kan vi se hjemme. Du kan altid se, hvor din søn har været. Ja. Så. Så kan man ikke beslutte sig, at det kan bukser, man har. Så har man bare nogle nye rene bukser. Ja, men det bliver sådan lidt utroligt. Og så kommer den der, hvor jeg har ikke noget tøj. Nej. Det er en del af sæsonen, det her, er det ikke det? Det skal lægge sammen. Så tager jeg en lukkenlæs, tæt hjemme og bare. Ej, mor, de andre, de spiller altså også lige kamp herovre. Jeg skal altså råd til det. Ja, og så skyndte han sig bare, og så kommer han hjem. Okay. Det er godt. Du måske have en overskud. Og så i går aften, så får jeg måske nogle penge. Det skulle have lidt pakket.
Oliver har hjemme i Rosø, og det var også til kamp. Så inden vi var hjemme, så tirsdag havde han onsdag, hvor vi til kamp op nord for Herning. Og da vi kommer hjem, skulle jeg have det. Og torsdag, der og du ved, det var bare sådan ondt. Ja, fuldstændig ved siden af sig selv. Ja, så siger jeg, det skal vi tænke på, skat. Vi finder noget frem, og så banker det hele op, så siger er der andet, der er med. Det er jo det, man skal lige have dem med, så de også kan lide det igen. Og det skal jo også bare have nogle ting. Ja, og man kan så sige, at sidste år, der havde jeg lige sagt til dem, at vi skulle til Holland, så siger dit pas og alt det ligger i din pose, den ligger bag i din taske. Så ringer de var ikke engang kørt ud, hvor min pas henne, mor. Jamen, for fanden, Oliver, jeg har sgu da sagt det til dig. Men der kunne jeg godt mærke, at han brugte så. Ja. Men jeg tror, han kom i seng med til, men jeg tænkte, var det lige det? Ja, og så! Ja, det var små år siden. Jeg tror ikke, det spiller. Det er ham, der har bolden, der er heller ikke så. Ja. Nej, hvad var det? Der var nogen fra Holland, der var Tyskland, der var faktisk nej, Det oplevede vi bare højt. de fandme for først. Altså, de ligner virkelig nogen, der har fået et eller andet. Ja, og jeg synes, det er fint. Ja, lige ja. Det er bare det andet, jeg mener. Ja, men jeg er helt med. Hvad hedder det? Nej, der var det fordi de var kommet op og slås. Ej, jo. Og så havde han dasket ham væk. Ej, der var der ikke noget. Og det var så slemt, at de havde alle altså de årgange, der var med, de stod jo og hæppe på hinanden, når de skulle spille. Og det var sådan, de gik helt ind på banen. Og forældrene gik helt ind på banen. Og Oliver, han var der. Det var ikke der, hvor han gik ud vel ved Oliver, da han blev gal. Og det var så. Nej, det var der, var det hold, hvor Oliver han gik hen og ville have Sepp, eller ham den lille fjerne fra Sepp af. Det var lidt provokerende. Sepp han er lidt højere end Oliver. Og så var der en, der gik hen imod ham og ville have bolden, og det kunne han ikke, og så havde Sepp gjort sådan her. Det var ikke stået sådan her. Og hollænderen, træneren der, han var inde og sige undskyld over for Oliver, og
så skete der et eller andet, hvor Oliver gik hen og markerede sig og fortalte sin utilfredshed over for ham og dommerpersonen. Nej. Og Oliver blev simpelthen frustreret, fordi det er det der med, at jeg skal sige, en ting er, hvad man har i hovedet, en anden ting er, hvad der skal ud på et andet sprog, ikke? Ja, og så! Så, Jesper. Det er så sjovt, jeg siger Jesper, det er mig 3 mænd, der vender hovedet. Tiedemann. Spiller Luca alene? du kan da gå ned og spille med er det papir, det der? Ja. Men vi har lige fået fat i den flere gange. Det er skidt også. Jeg har nok kun taget et år. Oj, hvor var det dejligt, den tøj kom. Den tager vi. Jo, det tager vi nu. Kom. Vi er klar. Giv mig. Ja, får den. Det har du ikke. Og de der joggingbukser, de sætter godt nok som næk. Så jeg har købt et par i large, det har man ikke. Hvad har Oliver i den der Adidas der? Men Adidas er også noget svært. Den har han i en large. Ja. Vamos a quedar otra. Men I skal jo vælge det, hvor I plejer at være. Ja, det skal vi. Med campingvogn? Ja. Nu har der været lavet nogle aftaler. Det var sådan, der altid er der, eller hvad? Ja. Så har vi også forskellige.
Kom så, strækker. Hattesø, 5 efter. Hvad er det så? Så gider jeg ikke gå ind og købe nogen, hvis jeg selv har det. Er det fransk? Jeg vil gerne fransk. De kunne ikke få dem i København. De har haft til København. De ligger midt i os der. Så Jesper og jeg, vi mangler mere sådan noget, fordi så I tager til Italien. Kom og græn ned! Jeg begyndte folk at sætte ud og sådan noget. Altså, jeg havde ikke engang lavet et opslag, jeg sidder noget til min værnemand. Så til at være Jesper, det var helt klart. Jesper går ind i politikken, og så giver han kontakt. Get out. Jeg får et login. Jeg tænker bare, alt det, der jeg skulle, alt det der ID-nummer, det virker fint. Fint, jeg får en account der, og Jesper og hende skriver. So, payment. I'm on it. Mig som ind i den anden gruppe og advarsel, det var skærmer det her. Og mit opslag går heller ikke ind, så alle sammen. Og så et par timer senere, så kan jeg se den anden gruppe, så advarer det så på den, efter jeg så også har skrevet den robakter. Så anmelder jeg det til det der betalingsservice, jeg politianmelder det. Nej, efter et par timer så skriver jeg til hende, om hun har nogle billetter til mig direkte ind til det. Ja, hun kan se Danmark i København. Kom og gør det, det bliver der! Bum! Ud, lukket i tråden, ud af gruppen. Politiet kan ikke gøre noget, så vi vil udlægge, og vi nedlægger sagen hermed. Jeg har tænkt mig at køre derud og se, om det står noget. Ja, lige nok. Og det havde jeg da gjort. Jeg synes, der er pludselig at lave 10 billetter. Ja. 4 billetter, det er også sådan lidt. 2 billetter, det er godt. 4. Jo, det er en times kørsel. Nej! Det kan være Sverige. Jeg har hørt det.
frem! Jeg tror mad. Hvad er det, vi tager til for eksempel til Thailand derfra? Kom og stå! Hent den der! Og så hopper vi... Ja, vi kan faktisk slå det. Helt til hotellet, og så overnatter vi der. Get out der! Afsted! Also wir müssen uns nicht beeilen, unsere Jungs stehen noch da hinten. Was haben wir denn ab? Ja, så er han skældt dig. Men der var ikke noget der. Der har du...